Jens Olesen, du er professor ved Biologisk Institut ved Aarhus Universitet, og du er forfatter af en ny bog om netværk. Og det er en del af serien Tænkepauser. Ja. For mig der er netværk det er sådan noget med at kende en masse mennesker, helst de rigtige mennesker, at stå til en reception med et cocktailglas i hånden. Men hvad er netværk for dig? Det er selvfølgelig også netværk for mig, men det, der er netværk for mig, det er selvfølgelig udgangspunkt i den forskning, jeg laver. Og det vil sige, at jeg er jo biolog, så for mig er netværk det er netværk mellem dyr og planter. Men jeg har selvfølgelig fået ideen fra at kigge på netværk hos os mennesker, sociale netværk af alle mulige slags. Det er sådan, jeg har fået i hvert fald mange af mine idéer til det, jeg arbejder med. Så det er sådan meget interessant, fordi det er jo en tværvidenskabelig forskning på den måde, at jeg går ud og stjæler idéer og begreber i andre fagområder, og så tager dem hjem og bruger dem i biologi. Jamen, en af dine pointer i bogen, det er, at der er netværk alle vegne, altså uanset om vi ser på politiske netværk, eller Facebook, sociale netværk, eller i biologien, så er der netværk. Hvad mener du med det? Jamen det jeg mener med det er, at jeg synes, man skal være opmærksom på, at næsten ligegyldigt, hvad man ser på her i verden, så er de forbundet med hinanden. Der er links imellem mennesker, der er links imellem dyr, der kan være links mellem molekyler, eller internetsider, eller hvad. Altså linken er jo selvfølgelig forskellige, alt efter hvad vi snakker om, men alt er forbundet med hinanden til store, komplekse strukturer. Og det er det, jeg synes er rigtig fascinerende at arbejde med, fordi hele den der kompleksitet, som omgiver os. Hvad er fællestrækket mellem sociale netværk som Facebook og menneskelige netværk og politiske netværk og så et biologisk netværk? Jamen, det tror jeg heller ikke, man vidste i starten. Altså, hvor man, og det er også derfor, vi har haft folk i forskellige lejre, der har arbejdet med det. Men det viser sig, at noget af det, der er allermest generelt, når man ser i langt de fleste netværk, det er, at hvis man for eksempel måler antal links per, eller tæller antal links per knude, så er der i hvert eneste netværk, så er der nogle få, der har rigtig mange links, og der er mange knuder, der har nogle ganske få links. Så de der få knuder, der har, eller knudepunkter bliver det jo så, som har rigtig mange links, de forbinder alle dem, som har ganske få links. Og så det bliver sådan en ganske få med mange links, og mange med få links. Og det gælder personer. Vi kender alle sammen selskabsløverne, som har rigtig mange links, og så alle dem, der har få. Vi kender det med lufthavnsnetværk, hvor Heathrow, Chicago har rigtig mange links, og så er der alle dem, der er ganske få. Og det kan samme gælder i naturen. Vi har nogle generalister, som æder alt muligt mellem himmel og jord, og så har vi mange specialister, der er meget kredsende og kun tager én ting. Og hvad er det mere præcis, der er for nogle fælles regler på tværs af biologi og mennesker osv.? Det er den der opbygning af antal links per knude, og så er der nogle fælles træk med hensyn til opbygningen af den, i den forstand, at når nye knuder kommer ind i et netværk. For eksempel, hvis du kommer til en fremmed by og gerne vil bygge op et venskab, jamen så kan du gøre det efter nogle ganske bestemte regler. Og det er, at ligesom dyrene, når de trænger ind i et nyt område, man tiltrækkes af der, hvor der er rigtig mange links i forvejen, fordi der er der sikkert mange ressourcer. Og du vil straks prøve at finde den person i byen, som har de største selskaber. Ikke fordi du vil have noget med knudepunkter at gøre, for han er sikkert helt optaget i forvejen, men ved hans selskaber, der møder du rigtig mange andre mennesker. Og på den måde får du bygget op et netværk. Så det er to af reglerne, men der er andre regler, der karakteriserer netværk på tværs af faggrænser. Kan du give et eksempel på, hvordan man kan bruge en viden om netværk, og hvordan man kan forudse de her mønstre i et netværk? Ja, altså, der er mange eksempler på netværk, der er blevet studeret. Altså, der er især mange sociale netværk, fordi meget af den første litteratur om netværksanalyse, den er lavet på sociale netværk, fordi det er os, og vi studerer os selv først og fremmest, så det er klart. Og der har været for eksempel netværk med kædebreve, hvor langt er vi fra hinanden, og der har været, og så med fremkomsten af de store elektroniske databaser, så har vi fået adgang til nogle ganske bestemte netværk, som vi slet ikke ville kunne have overskuddet tidligere. Ja, lad os prøve at se på et af de her netværk, de sociale netværk, nemlig skuespillernes netværk. Jeg har taget nogle skuespillere med til dig, nogle filmstjerner, som jeg ved er forbundet. Præcis hvordan de er forbundet, det ved jeg ikke, men det kan du måske hjælpe mig med at fortælle. Det kan jeg, fordi at der har man netop en database, Internet Movie Database, hvor man kan gå ind, og så kan man finde ud af, hvor langt de forskellige skuespillere er fra hinanden, hvis man med links mener, hvor mange film de har spillet sammen i. Altså mange film, de har castet sammen. Og der har vi netop, vi har en her, som er dansk films, Grand Old Lady, Liva Weel. Og så tager vi en
helt anden genre, nemlig vores allesammens Arnold Schwarzenegger. Og en helt anden tid. Ja, præcis. Og de er jo heller ikke aktive på samme sted, absolut ikke. Og så ville man, hvis man så spurgte folk efter, hvor er de to, hvor langt er de fra hinanden? Og hvis man alle ville sige, at de ville være rigtig mange film fra hinanden, fordi man skulle gå fra Liv og Vel til en, hun har spillet sammen med, til en, hun har spillet sammen med, osv. Og måske mange længe senere, så ville man nå over til Arnold Schwarzenegger. Men der viser det sig, at filmstjernenetværket netop er bygget op på samme måde som mange andre netværk, at der er nogle knudepunkter, nogle personer, som har spillet med i rigtig mange film, og de linker de her to skuespillere sammen, så afstanden bliver meget kortere. Og det kan vi se her, fordi Liva Weel, hun har spillet sammen med Christian Arhoff, som er en anden skuespiller, som sikkert ikke er så kendt i dag, men han har spillet sammen med en skuespiller på den anden side af dam, men som også en skuespiller, som har spillet meget i Danmark, nemlig Nina, ene halvdel af Nina og Frederik. Og da Nina, hun også har lavet en del film i Amerika, så hopper vi lige præcis over dammen. Så får vi den der forbindelse mellem to helt forskellige netværk, filmstjernenetværket i Danmark og filmstjernenetværket i USA. Så Nina er det stærke knudepunkt her? Hun er forbindelsesledet. Det, der er vigtigt i, for at gøre det her netværk lille, fordi fra hende kommer vi ind i direkte til Arnold Schwarzenegger. Så i virkeligheden er der ikke mere end de her tre link imellem de her fire skuespillere. Så det er en lille verden. Og grunden til, det er en lille verden, det er, at vi har nogle enkelte elementer, eller i det her tilfælde filmstjerner, som forbinder, som har været meget ude og spillet mange forskellige roller. Og derfor bliver hele netværket meget lille. Og netop det her med, at det er en lille verden, vi lever i, det er noget, som netværksteorien eller forskningen har hjulpet os med at finde ud af. Jeg ved også, der er en teori om 6 graders adskillelse. Kan du prøve at forklare det? Hvordan er det, vi mennesker er forbundet med hinanden på tværs af kloden? Ja, altså det er en af de ældste og mest klassiske af alle de studier, som er blevet lavet i netværksanalysen. For det startede i 50'erne med en amerikansk psykolog, Stanley Milgram, som var meget interesseret i at finde ud af, hvor langt var personer fra hinanden målt i et eller andet socialt. Altså, venskab er lidt sværere at kvantificere, så han sagde, jamen, hvem kender hinanden, sådan at de ville kunne sende et brev til hinanden. Og han spurgte først sine kolleger og sagde, hvor langt tror I to tilfældige amerikanere er fra hinanden? Og de sagde, hundredvis af steps imellem hinanden. Så sagde han, okay, lad os lave forsøget. Han lavede rigtig mange forsøg, skal det så sige, som alt muligt. Men han sagde, lad os prøve at tage en portion kædebrev, og så sender vi den afsted fra en givet person, og så til en anden person i en anden del af USA. Og der gik ikke ret lang tid før, en del af brevene forsvandt. Der har været meget diskussion om det eksperiment, men en del af brevene forsvandt, men resten de kom tilbage og viste, at der kun været i gennemsnit 5-6 trin imellem to tilfældige afsendere og modtagere. Og det var en pointe, eller det var noget, der overraskede forskerne, at der var så kort afstand. De havde regnet måske med 100, flere ja, 100? Ja, altså de regnede med cirka måske 100, eller hvad ved jeg, men i hvert fald, at afstanden var rigtig, rigtig lang. Og man har gentaget forsøget her inden for de senere år med e-mails, og det viser sig, at nu er hele verden, nu er det ikke bare amerikanerne, der er 5-6 trin fra hinanden, nu er det hele verden. Ja, og i den bog kommer du også med et eksempel på, at der måske ikke er så forfærdeligt mange håndtryk mellem dig og den amerikanske præsident Barack Obama. Hvor mange er der, sådan cirka? Ja, men jeg har jo 1-2. Jeg tror, der er 3, men jeg i bogen, der snakker jeg nu mest om Obamas svigermors købmand. Fordi jeg vil gerne fra en perifer person i Danmark til en perifer person i USA. Og os to perifere personer, vi bliver tæt linket sammen, fordi vi har links til nogle kendte personer, der går rundt og trykker hinandens hænder rundt omkring i verden. Og det vil så være Helle Thorning og Obama. Så jeg skal først fra mig op til Helle Thorning. Og Helle Thorning ved jo alle har givet Obama hånden, og så derfra skulle det heller ikke være så langt ned til købmanden. Så på den måde bliver der meget kort afstand mellem alle mennesker. Altså sådan set udefra, så kan det virke sådan lidt hokus pokus, at der er sådan ligesom 6 graders adskillelse mellem mennesker. Ja. Og du nævner også selv, at det er lidt mystisk, at der er sådan nogle universelle regler, der gør sig gældende, uanset om man kigger på et politisk netværk eller et biologisk netværk. Hvordan kan det være, at der er sådan magi over det her felt? Nu er jeg jo naturvidenskabsmand, så jeg må ikke bruge ordet mystik og magi, jo. Det er jo bare et spørgsmål om at undersøge det, fordi det viser sig jo også, at hvis man kigger på endnu større netværk, så er afstanden kortere. Altså hvis vi tager hele World Wide Web for eksempel, så er der jo, så i dag regner man med, at der er 19-20 museklik imellem to tilfældige sider.
Men igen foregår det også på samme måde. Altså fra en tilfældig lille hjemmeside, der er dårligt linket, som for eksempel min, over til en helt anden et eller andet sted på jordkloden, der skal man bare igennem nogle knudepunkter, hvor der er rigtig mange links, så man hopper op til et knudepunkt, og derfra måske ned til en perifer, eller fra en knudepunkt til et andet knudepunkt, og så ned. Og på den måde bliver afstanden kortere. Og det er jo interessant med internettet, fordi at vi er så bange for, når internettet vokser, at det bliver mere og mere umuligt at manøvrere på nettet. Men det viser sig, at på grund af den struktur, den lille verdensstruktur, som den har med knudepunkterne, så stiger antallet museklik ikke nær så meget, som man skulle forvente mellem to tilfældige sider. Så det er jo en meget interessant side af det, at der er de der opbygninger, som ligner hinanden på tværs af alle mulige netværk. Når man læser din bog, så er man ikke i tvivl om, at du er sådan meget fascineret af det her med netværk. Men hvad kan du selv bruge netværksanalysen til i dit arbejde? Jeg bruger det i biologien, fordi at det er jo, jeg har tidligere, ligesom langt de fleste andre biologer, så har vi været prøvet at, det gør jo meget i naturvidenskab, at reducere komplekse problemer ned til nogle enkelte dele, og så kigge på for eksempel en enkelt art eller en enkelt molekyle, og så glemmer vi alt det udenom. Men det er jo ikke sådan, verden er indrettet. Og derfor, hvis man vil arbejde med et helt naturområde og så videre, så skal vi have alle arterne med. Og så skal vi se på alle de links, nogen spiser hinanden, nogen bestøver hinanden osv., så skal vi det hele med. Og det kan kun gøres ved hjælp af nogle stærke værktøjer, og det er for eksempel netværksanalysen. Så netværket gør ikke bare din verden mindre, eller vores verden mindre, men også dit forskningsfelt større, kan man absolut, sige. Absolut. Ja. Og hvis man forsker i netværk, er det så lige meget, om man ser på et netværk af politiske spindoktorer, eller på et socialt netværk, eller biologien? For forskningen, der kan det langt hen ad vejen være ligegyldigt. Og det afhænger meget af, hvilke data man har til rådighed. Men selvfølgelig målet og anvendeligheden af den, den har selvfølgelig afhængig af, hvad man arbejder med. Der vil selvfølgelig være folk, der vil være interesseret i økonomiske netværk, og sociale netværk, og andre vil kun være interesseret i at fokusere på, måske i fysikken, eller hvad det kan være. Men i princippet er det ligegyldigt. Det handler om, det har man, at man har data til at arbejde med. Og det er det store skridt, der er sket inden for netværksanalyse, det er, at lige pludselig har man fået alle de her data til rådighed. Altså, vi vælter også i data. Der er simpelthen så mange data at arbejde med, men det gør også, at det hele bliver så komplekst. At det er meget svært at analysere dem til bunds, det er meget svært at se store mønstre, medmindre man har et software og et værktøj at arbejde med, og det er så netværksanalysen, man tager frem og bruger der. Nu er jeg så blevet klogere på, at netværk det er andet end at stå med et glas champagne til en reception, men kan man blive bedre til at netværke ved at læse din bog? Jeg troede jo først, det var det, du ville spørge mig om bagefter, om jeg havde nogle tricks til netværksanalyse, eller hvordan jeg ville gøre det ved sådan en reception. Men jeg er altså rigtig dårlig ved receptioner. Altså, jeg ved det. Jeg kan næsten ikke balancere med pindemad og så et champagneglas og så networke samtidig. Det dur jeg ikke til. Men tror du, læseren kan blive bedre til at netværke ved at læse din bog? Ja, det tror jeg, fordi man bliver opmærksom på nogle bestemte mekanismer. Både i sit privatliv, men også på sin arbejdsplads. Fordi arbejdspladser er jo lige præcis netværk. Du har som regel to, jeg ved godt, det er meget forenklet, men du har to netværk på dit arbejde. Du har det officielle, du har direktør, underdirektør osv. Og så har du det uformelle, som at direktøren, han tror måske nok, han er solen i universet. Men i virkelighedens netværk, der er det måske receptionisten, som får alle oplysningerne, som er linket til mange forskellige, eller det er måske det bud, der går mellem etagerne. Og i sit privatliv, der mener jeg også godt, at man kan blive bevidst om, hvad det er for et netværk, og hvor man sidder i netværket henne. Fordi man kan måske bedre forstå, hvorfor information spredes sladder, eller hvis man vil sige det sådan, spredes igennem sin vennekreds, fordi man pludselig opdager nogle link, der er måske rødglødende, og på den måde kan man måske bedre forstå, hvad det er, der foregår. Ja, så man bliver klogere på netværk ved at læse din bog. Ja, det håber jeg da. Tak skal du have.